Hej og velkommen til episode 3, tror jeg vist nok. Episode 3! Yay! Jeg elsker episode 3. Ja, det gør jeg også, fordi de er simpelthen bare så rare. Min ven og mig, vi kan godt lide episode 3. Hvad laver han? Vi elsker træer. Ja. Yeah. Oj, shit, mand. Der var sgu en laser der. Jeg var tæt på at lande i laseren, mand. Virker det her? Ej, det dør man fandme af. Fandt ud af. Hvad dør man fandme af? At være mig. Man. Du B-hopper stadigvæk ikke rigtigt. Nej, men jeg B-hoppede heller ikke, dude. Ja, fuck det. Heller ikke at B-hoppe lige nu. Nej, det kan jeg heller ikke godt forstå. Så tæt på dyr. Ej, hvorfor gør du det der hver gang? Det er så komisk. Held og lykke. Han dør. Nå, han døde ikke. Lol. Du nåede op. Ned. Nej, wait. Ned. GG. Lol, hallo, han åbnet for dig, Jalla. Efter den er skudt. Nu, go. Sådan der. Ja. Man. Du er noget langt, dude. Og jeg ved godt, det kan være, det ved jeg faktisk ikke. Jeg har aldrig nået så langt selv. Jeg tror, du skal gøre det, som han lige gjorde. Frygt, mand. Jeg knækkede bare lige foran dig, mand. Ui! Flashbang! Er der flashbang? Nej! Hvor er det uheldigt, mand. Hvor er det uheldigt. Ej, det er uheldigt, mand. Det er sgu en ny rekord, dude. Ja, det er det faktisk, tror jeg. I hvert fald imellem os to. Tror jeg. Det er det. Du har so much growth. Det er nu at nå til det rigtig sjove, dude. I believe. Nå, okay. Han kunne ikke finde ud af at han skal derovre, dude. Han skal. Jeg ved det godt. Jeg kender den nemlig godt. Så er han åbnet, så kan han gå. Det kunne være så pinligt, hvis han fejlede det egentlig. Ja, det kunne det være. Men det der, det er også rigtig svært. Det er OP'sk. Ja, skal du se der? Man skal presse den selve indad og presse W indad, og så skal man så fejle det. Ja, præcis. Det er det. Jeg er fandme god, ikke? Jeg var på Bayern. Jeg gjorde det. Jeg blev hoppet. Nej! Var det cake? Jeg vil gerne lige. Var det kalet? Holy shit! Hvad for en er det, dude? Jeg åbner. Jamen, hvad for en er det? Hvad for en hvad? Pige, det er den her. Det er begge to. Der er kun en, der kan flække. Det er mig. Go! Kan du seriøst Go! ikke det der, dude? Go! Dude, nu kommer jeg. Fuck, du er dårlig. Synes du? Ja. Bedre end dig. Jeg skulle fandme have nogle tæsk, tænker der var. Kæft, det forkælede mig, unge. Tager du det her, dude? God, hvad laver du? Oh my god. Griner han egentlig? Men hvad?
Noob. Men man glæder jer til mine episoder af CSGO. Det skal I seriøst glæde jer til. Det skal I seriøst glæde jer til. Fordi at mig og min ven Happy Banana, vi er sindssygt gode til det, mand. Det er helt sindssygt. Skrådstræk Sebastian. Sebastian. We happy banana. Ja. Vi er Happy Banana. Jumbo. Det ved jeg ikke. RTV for Bob 2. RTV! RTV for Bob 2. Ja. Sådan der skal det gøres, mand. Det var mig, der aktiverede. Sådan skal det gøres, mand. Det var mig, der aktiverede. Det var mig, der aktiverede, og jeg tog også nummer 2. Det var mig, der aktiverede. Det var mig, der aktiverede. Du er syg. Ja, jeg har hørt dig. Det er mig, der aktiverede. Det er rigtig flot af mig. Tak, ja. Sygt. Nej, fuck. Blev jeg lige muted det her? Jeg tror lige, jeg blev muted. Nej, hvorfor blokker min? GG. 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 Åh, 18, mand. Den. Lol, siger den, det er den. Dude. 4. Hvad fuck? Var det... Hallo, var det dig? Dude, jeg kan ikke høre dig. Sæt din mikro til.